Og da Mulle han ligger og triller rundt i, det er så kun en 27 liters kampvognsmotor, der har 1000 heste. Og en ren lille halv der. Og den kører også i den store klasse. Og det er en benziner. Umiddelbart, der tror jeg lige, jeg går ned i den anden ende. Så sådan der. En stor hånd til ham, for kæft, hvor er det fedt at råbe rullen ud over fuldpulle. For helvede da.